Sikker på, skat. Ja. Det har ikke sejler. Nej, men der skal ikke stå noget der. Nej, okay. Lige foran den der kutter. Nu har vi lige taget genvejen ned og startet motoren, fordi vi skal lige op ved Birkholm. Men også fordi... Prøv lige at se, hvad vi sejler ind i nu. Er det ikke bare lige nydeligt? Det er vildt, det. Så vil jeg også lige guldvejen til højde. Jeg kan godt forstå. Ship race. Ej, ræs for bevaringsværdige træskibe. Mange fede skibe. Fuld af pind. Nej, ja.